kører I selv, uden jeg siger noget. Jeg skal nok gribe ind, hvis der sker et eller andet. Men ellers må I selv prøve at se, om I kan få det til at fungere. Men først skal du. Først sender du, og så sender du, når den er hjemme, så sender du, og så kører I bare stille og Så roligt. ved jeg. Men Da behöver ikke jeg vente til hun er nej. Gå bare frem til pinden. Så bliver det næsten ligesom, når vi er til prøve. Jeg skal nok lige gribe ind, hvis der er et eller andet, ellers så siger jeg ikke noget, så kører I bare. Og I må gerne sætte i gang nu, og du venter. Oj, det var ikke rigtigt. Værsgo. Se. Hey! Hvad skete der der? Bytte? Nå. John, jeg så det ikke. Jeg var ved at samle Nej, det papir. var bra du var det. Det hoppas jag. Dommeren så det ikke. Nej. Det er du heldig med. Tack. Sätt. Ja. Okej, kom här nu! Bra, gumman. Rigtig hund. Bra. Rigtig hund der. Bra, gumman. Det var klart. Kom här. Oj, ja. Så skal de vende sig til, at dommeren han går ud i terrænet. I dräkten. Bra. Duktig tjej. Se. Hur lång väg? Och nu har han kommit till den där grötta och har bommat till magen. Ser domaren vad min hund gör? Arbetar hon?